Jo, tak. Ned. Herr Eriksson, din tur. Goddag. Mit navn det er Ludvig Mylius Eriksson, og jeg er her i dag for at dele en ny Ryen-ekspedition som jeg. Denne ekspedition kræver nogle penge, for at vi kan få den gennemført succesfuldt, så det er derfor, jeg er her i dag for at overtage til at bidrage til netop vores ekspedition. Denne skrivende ekspedition, som vi kalder, den går ud på at få lavet de huller, der er den grønlandske nordvestkyst, som mangler at blive kortlagt. Det gør vi for at få mulighed for at udforske den nye og ukendte verden om natterår, og det kan muligvis byde til noget vores fordel. Vores folk, det kan give et stort overskud, hvis vi håndterer det ordentligt. Og efter sigende skulle der være mulighed for at etablere en ny handelsetablering, hvis omgivelserne er passende. Succeskriterierne for denne rejse, det er at fremstille naturalistiske billeder og digte af det nye land, vi opdager. Med rejsen vil vi fortælle det danske folk om det folk, der lever på Grønland, og beskrive folket om, hvor hårdt det er at leve i den farlige og vilde natur. Det kan nok overraske lidt, men taget i betragtning, så vil det faktisk gavne det danske folk. Min nære ven, Harald Molte, er kunstmaler, og han er rigtig god til at male sin inspirerende indfød. Han fokuserer meget på at male den grønlandske natur. Han har før været på Grønland og ved derfor meget om det grønlandske folk, og han har en speciel evne til at udtrykke naturen gennem kunst. Danskerne vil blive fascineret af vores fund, og vores ekspedition bliver delt. Med kommer også polarforskeren Knud Rasmussen, som har en enorm viden og er opvokset i Grønland. Alfred Bertelsen kommer også med. Han er en dygtig læge og kender til de sygdomme, der florerer på Grønlands vestkyst. Og sidste medlem, det er Jørgen Brøndlund, som er opvokset i Grønland. Og han ved meget om kulturen, og han kan også fungere som en god tolk over for den indfødte befolkning. Ludvig, min herre, hvad skal pengene bruges til? Pengene skal bruges til at købe det vigtigste grej til den her ekspedition. Og et skib. Vi har brug for et mandskab på 28 mænd, og vi har kigget på skibet Magdalena, som vil være specielt godt egnet til den her ekspedition. Hvad vil det gavne folk og ikke mindst os? Det vil gavne samfundet ved danskerne og resten af Europa, de skal lære om de nye opdagelser. Vi er nødt til at se Grønlands kultur og deres flotte bjerge og smukke isflager over sagen. Vi vil fortælle de indfødtes historier og traditioner, og fonden vil også fortjene lidt profit på sådan. Yeah! Yeah! Kan I tage afsted sommeren 1902? Ja, sagtens. Mange tak, de her. Så klarede lød vi. Tak for støtten. Jeps, så er vi ved at gøre os klar. Hallo Mikkel. Au. Så er vi ved at gøre os klar til, til at filme. Vi har lejet rådhuset, som vi skal filme på. Så det bliver spændende. Er det ikke muligt at ramme bunden på en af dem her? Og vi er alle sammen ved at komme make-up. Ja, backstage. Og vi er alle sammen ved at have tøj på og sådan noget. Så nu skal vi snart derned med vores lærer. Vi skal cykle ned. Yes. Måske bare sådan, at man ikke kan se sig selv.
Jeg vinker, jeg er lidt kiv. Er det lidt svært med hvad? Jeg skal nok have det til at tage i bordet. Ja, så det. Kom, kom! Du filmer hele tiden på mig. Hej med at filme nu. Woo! Det har været lang tid. Nu skal vi hjem og redigere. Yeah! Her er holdet. Casting holdet. Casting. Woo! Sådan er det!